Nu skal vi lige høre, om de kommer fra kommunen og rydder det op. De kommer jo nok. De kommer jo nok. Ja, ja. De kommer jo nok fra kommunen og rydder det op. Junkfood en masse, glasgård på cykelstien og hundelorteposer, et episk forfald og en stopdans på roser, en halvrusten grill, en udbrændt Mondeo, sække med græne i skovens dybe stille ro, poser af plastik, dåser og skrammel. En svampet madras, den er temmelig varme. Men de kommer jo nok fra kommunen og rydder det op. De har reflekser på vestene. En samling af godt folk, der pitchy står uden et job. Med kribetang og affaldssæk, myrende tanker, et hoved i kog under nejhandens mørke og tyngende låg. Sover på forskud, bekymringer om alt. Det halvtomme glas er historien kort fortalt. Men de kommer jo nok fra kommunen og rydder det op. De har reflekser på vestene. En samling af fejl, der p.t. står uden et job. Med kribetang og affaldssæk, de fjerner det og smider det langt væk. De brænder det af på et bål, når asken er endt i en ny sæk. Nu kommer de af. Reflekser på vestene. En samling af godt folk, der p.t. står uden et job. Med kribetang og affaldssæk. Ja, de kommer jo nok fra kommunen og rydder det op. De har reflekser på vestene. En samling af godt folk, der p.t. står uden et job. Med kribetang og affaldssæk. Ja, de kommer jo nok fra kommunen. Jakob, Jens Ulrik, Lars, Peter, Benjamin, Lasse, godt folket, tusind tak for i aften.
Og Jakob Gundel på lyd, giver også lige ham en stor hånd. Yes.